Nå Claus, nu er vi på vejen at få svar på dine prøver, for at se om du har nogle pesticider i kroppen. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, det er super spændende. Jeg er virkelig spændt på resultatet. Jeg tænker, at jeg ligger sådan godt middel, tror jeg. Jeg håber ikke, det er helt skidt, og jeg tror heller ikke, det er fuldstændig rent i kroppen på mig. Så jeg tænker måske sådan midt i 5 måske. Kan vi så ikke gå ind og finde ud af det? Jo, lad os det. Ja, hej. Hej. Velkommen. Jeg hedder Lisbeth Eller Knudsen. Jeg er professor i toksikologi. Jeg arbejder på Københavns Universitet, Institut for Folkesundhedsvidenskab. Og nu skal jeg jo fortælle dig om dine resultater. Nå, men altså, det er faktisk sådan, at vi har kunnet måle 10, og de 9 af dem var i dig. Okay. Så du ligger faktisk i den høje ende. Ja, nå, interessant. Ja, du er faktisk den, der har flest stoffer i dig. Nå, skal vi lige kigge på dem, lad os gøre det. Altså, vi har den, der hedder klorpyrifos, og det er noget, man bruger til at slå insekter ihjel med. Og derfor bruges på druer og frugt og andet. Og det virker ved, at det lammer nervesystemet hos insekterne. Mm. Og det kan jo så ikke altid helt skelne insekter fra mennesker. Så det er den skadevirkning, vi også har set hos dem, der har fået klorpyrifos i høje mængder. Og det er faktisk forbudt, og har været det i mange år i Danmark og Sverige. Så for nylig i EU, men ikke uden for EU. Og så er der pyretriderne, som jo også tager sig af insekter. Og så har vi glyfosater og 2,4-D, som er væksthæmmere. Glyfosat er det, der er i Roundup. Det er det, der er forbudt at sprøjte med privat. Ja. Men de bruger det jo. Altså, importen er steget i Danmark. Så hvis du spiser mel, der ikke er økologisk, så vil det være der. Og så er der sådan en, der hedder tibuconazol, som bruges til svampe. Ja, interessant. Ja, det er interessant. Og du er jo ikke den første, der ser mystisk ud. Alle folk burde lige få sådan over øjnene åbne her, ikke også? Altså sådan lige... Jo, det kan man sige. Nå Claus, så fik du nogle svar. Ja, det gjorde jeg i hvert fald. Hvad tænker du om det hele? Man føler lidt, at man har fået skæld ud på noget, man ikke har gjort ordentligt. Jeg havde overrasket, at jeg lå i den høje ende af de, der har taget det her forsøg. Så der er noget, jeg skal hjem og måske ændre lidt på. Og tage nogle lidt bedre valg, end jeg gør. Også lidt overvejende at sådan spise ude, hvad er det for nogle egentlig valgmuligheder, der er for mig for økologi. Jeg synes, det er overraskende, at der læres så meget ind i kroppen på os igennem den kost, vi får. Det er både overraskende, men også skræmmende, fordi at kroppen er sådan en affaldsspand for alt muligt, vi indtager. Så det er det helt klart noget, jeg skal tænke over, når jeg køber ind.